Hej og velkommen til den her video i Plants vs. Birds. Jeg laver en giveaway på nogle planter her. Jeg skal sætte dem frem. Vi har alle sammen vinde. Vi tager den her Starfruit, den her King Lemon, den her Gold, Tomato. Vi har den her kæmpe store Mr. Carrot, den her Gold Mango. Så har vi den her Gold Mr. Carrot, normal Mr. Carrot, og kæmpe Mr. Carrot. Så har vi den her, ja, 2 Tomatos, en King Lemon, og den sidste, den her kæmpe, store Mr. Carrot. Og det var bare det. Men for den måde vinder mit navn er lige her, Cello14. Okay, I skal skrive jeres username, altså jeres Roblox navn inde i kommentarfeltet. I skal like videoen, og efter det, så er det ikke sværere. Når I har skrevet jeres navn, så skal I bare prøve at se, om I kan joine på et tidspunkt inde i Plants vs. Birds. Jeg spiller aldrig i private servers, heller ikke til App Abuse. Og så når det så er, at vi så venner, så kan I komme hen til mig, skrive til mig, at I følger min kanal på YouTube. Og når I så har skrevet det, så skriver I gerne, at I er med i min giveaway, og I vinder så en af planterne. Og det var bare det, på den måde I vinder. Hej hej. Ha' et godt